Yes. Det her. Introducerer du? Klar. Ja. Altså, men du skal bare huske at sige, at jeg har prøvet det før. Det er min anden gang. Så er det vores tur til at spise surstrømning. Den svenske specialitet. Karl, han har prøvet det før. Så det er Johan og jeg, der skal prøve det første gang. Ja. Der vil ikke andet at gøre det her. De er bare må. Og jeg har taget regnjakke på i dagens anledning og fisker. Og jeg ved ikke om I... Jeg må ikke gå væk, altså lige derovre, hvis du åbner. Nej. Jeg kan sige, at jeg må ikke gå væk inden. Der er en stor knæk. Du åbner det på den der, fordi altså, du bliver nødt til at presse det i det. Okay, fuck shit. Ej. Er der lugt? Kom herover. Kom herover. Kom herover. Kom herover. Kom herover. Kom herover. Nej. Kom herover. Det er jo lort. Kom herover. Nej. Det er lort. Kom herover. Åh, shit. Nej. Kom og sæt dig. Kom og sæt dig, Johan. Ej, hvor er det sygt. Ej, kan vi, jeg skal lige 2 sekunder. Ej, det er kloak. Vi skal spise den her, jo. Kom herover. Det er kloak. Johan, kom lige herover. Du skal være bedre. Ej, det er simpelthen for ulækkert. Ej. Ej, det går galt. Det er simpelthen... Det kan man altså... Hvordan kan I sidde derovre? Det fatter jeg ikke. Der stinker et kloak og lort. Ej, og de kommer herover nu. Kom nu herover. Kom herover. Jo, du skal være med. Prøv lige, vent lige lidt. Fuha. Hvordan kan jeg holde den her luft ud? Det er ikke til. Hvor er du klar? Hvad fanden i helvede sker der? Ej, det er jo kloak. Bare som en på... Du må tage en. Men spiser man også skinner? Kom, sæt dig. Nu skal du sætte dig. Nej, jeg er bange for, at man knækker sig. Jo, kom nu sætte dig. Der er en spand. Kom. Skynd dig over. Du ser noget rådende fisk på til her. Se. Ej, det er altså for sygt. Det er lort. Kom herover, Jørgen. Vi har givet en anden hånd på, at vi skal spise det. Man kan ikke æde det der. Kom herover. Man kan ikke æde det der. Kom herover. Ej, det er simpelthen for klamt. Jo, vi skal gøre det, Jørgen. Kom herover, sæt dig. Hvordan kan I sidde der overhovedet? Det stinker jo langt væk. Kom herover. Ja, roligt. Bare træk vejret med munden, og så kom det herover. prøver jeg da også på. Og så sæt dig.
i. Okay. Nej, det kan man ikke. Kom herover. Jo. Jo. Sæt dig ned der. Sæt dig, det kan Prøv at tage med. Stinker det ikke derovre? Nej, overhovedet ikke. Det er kraftedeme rart herovre. Man kan jo ikke æde det der. Okay, jeg kommer lige tilbage. Prøv lige at gå herover. Og så prøv lige at stå her, så prøver jeg at gå over ved siden af Karl. Det her, det... Øj, du må tage mig på! Kom afsted. Kom så, drenge. Okay. Nu skal vi vise. Okay, jeg sætter sig ned og så gør jeg. Jeg har lavet trist. Kom, kom. Ej. Jo, vi kan. Ej, her kan jeg ikke det der. Jo, kom nu. Vi har ikke en anden hånd på det. Kom. Kom nu. Ja, man får det dårligt. Man får det dårligt der. Kom nu, vi er nødt til at gøre det nu. Så vil jeg have 3 stykker her. Så er det nu. Det kan man ikke. Det er helt ødelagt jo. Det smager faktisk ikke så dårligt som det Kom her. Kom nu. Kom lige og smag det, jo. Du kan fandme ikke, vi gav fandme hinanden hånd på det. Man kan ikke bare gøre sådan her. Det smager ikke så dårligt som det lugter. Overhovedet ikke. Men Karl, kan du så ikke lige skære sådan et lille stykke af? Jeg har skåret af. Jamen, jeg har den der mindste stykke til dig. Du får det allermindste stykke. Den her. Kom bare gå over og tage det. Du får den mindste. Du er nødt til at sidde her og spise det sammen. Jeg kan ikke sidde og spise det, det stinker. Du gik til at starte med jo. Ja, det stinker. Kom her, det er bare det sidste. Når vi har spist det her, så slukker vi, så er det slut. Men der er ikke plads, man kan ikke sidde nede. Der er plads. Der er plads til der. Ja, jeg trækker dig med næsen. Jeg prøver sgu da. Jeg trækker dig med munden. Okay, jeg tager den her. Og så tager jeg den der med sølv på. Den her? Ja. Men man kan ikke lige... Nej, vi skal jo ikke æde det der. Okay, du tager det her, jeg gør det. Gør det. Nice. Ej, det stinker for meget. Kom nu. Kom nu. Kan I ikke bare lige hygge lidt? Kom nu. Bare sæt dig ned, og så gør vi det. Tæller vi til 3 og så. Men så snart jeg fjerner den her, der er allerede sådan en lugt af røv nu. Altså. Bare sæt dig ned. Ej, det kommer lidt nærmere, den her. Ej, kan vi ikke fjerne den der lidt? Det skal vi. Vi peger lige den vej. Sådan. Okay, vi peger den anden der. Vent lige lidt. Ej, hvordan kan I sidde der? Det er altså klart. Jeg trækker bare ikke noget med det. Ja, det gør jeg da heller ikke, men man kan sådan smage det. Ja, så man kan smage lugten også. Mine øjne er helt... Ja, det gør jeg også. Min næse. Det er ren, hvad hedder det, kloak. Det er så pisse ulækkert. Ja, kom, det er jo sagtens. Det er simpelthen ulækkert. Jeg har stadigvæk din i hånden. Ja, det gode er, at man kan lige vente sig til, at man kan lige komme lidt nærmere, så kan man lige... Lidt ligesom Snake Farmen, altså. Det tager 100 år. Vi skal bare spise den her, så kan vi slukke det der. Ja, men vi kan jo bare lige vente lidt, altså. Fordi vi kan ikke gå før, at vi lige har gjort det her. Nej, men det er også fint nok, men jeg skal bare lige vende mig til lugten. Nu er den sådan okay herfra. Okay, så kom herover og sæt dig. Ellers, jeg holder din stadigvæk der. Ja, fuck. Hvor skal jeg er det min, den der? Nej, det er det din. Men kom lige herover og sæt dig, når vi skal sætte dig, og så... Det lugter jo bare af lort. Kom herover, Kom herover. Du skal ikke lugte, inden du spiser. Du skal bare sådan tage det ind i munden, så... Jamen, der lugter afsindigt krops lige. Kom herover og sæt dig. Skal vi her væk så, eller... Tæt til 3, kom over og sæt dig. Jamen, prøv lige. Jeg skal lige komme lidt nærmere. Hvor er det klamt lige her. Jeg tror, jeg tager lige et til stykke. Du tror, du tager et nok. Jeg laver en sandwich ud af det. Jeg gør. Godt, sæt det. Det gør du. Og vi skal spise det. Det er ikke, du kan spille det ud. Du skal ikke kigge, når du laver på det. Sæt dig ned, så gør det. Det stinker afskyeligt af lort. Sæt dig ned, så gør vi det. Vi gør det mod 3 drikker. Nej, men kan vi ikke lige... Vi skal lige gøre det i et ordentligt tempo, fordi det her, det går galt. Det er verdens længste video. Lad os sætte det ned, så gør vi det. 2, 3. Nej, kan vi ikke... Nu skal jeg lige sidde ned lidt. Okay, 1, 2, 3. Nej, gør det. Gør det. Hvordan kan jeg overhovedet? Gør det. Okay, så 1, 2. Kan I ikke bare sidde og snakke om alt muligt andet, så skal du nok gøre det. Bare gør det.
Hvad gør det, så vi kan få Altså, det det smager ikke så dårligt, som det lugter. Kan jeg så ikke også lige få et ekstra stykke hen over den her? Det må du godt. Det kunne være rimelig nice. Nej, du spiser den. Vil du også have en ekstra stykke øst? Hvad? Det går nok. Det smager Okay, så kom. ikke så dårligt. 1, Tag lige op til munden. 1, 2, 3. Det smager vel munden. Ej, kan vi ikke lige gå over på den, hvad? Jo. Ej, Karl, for helvede. Fuck. Ja. Ud for helvede.